Go. Hej alle sammen. Det er Nora Andersen her. Spiller Minecraft. Jeg har lige taget noget sygt på, så jeg gider ikke lige gøre det igen. Ej, jeg skal ikke dø, bare ham der nørden. Nej, jeg dør bare ikke. Ja, yeah, du reddede mit liv. Tak for det. Tak, ven. Du plukker vel ikke efter mig nu, vel? Hvor der kom den bil fra? Han er larm. Ja, det her, det er som min ven Vilas. Det lignede altså ikke godt nok ikke. Jo. Han spiller på computeren nu. Jeg lige snakket med ham. Så jeg tager lige ham her lidt. What's that, snapper? What's that? Klar til lidt fresh. Frustrationen. Hvor røg han nu hen? Du døde af en blævermus. Nej, jeg gjorde ikke. Jo, det gjorde. Så du, hvad han har på sig? Ja. Jeg skal godt nok ikke have dig til at filme mere. Yeah! Der er der igen. Hvor blev han af? Jeg går lige ind på en anden server. Det er i orden. Det tror jeg også bliver bedre. Ja, Skywars. Hvis I kender den. Skywars. Så sætter det stedet, hvor man går ned i en portal. Tilbage til spillet. Portal. Og så skal jeg lige vente. Sne. Det elsker jeg, når der er sne. 10, 9, 5, 4, 3, 2, 1. Begin! 1, 2, 3, 4, 5. Endøj! Kast over til midten. Ja, det gør det også, Sunny Boys. Jeg fik 2 endøje. Okay. Hvor er det min er der? Der. Nu håber jeg bare, at jeg skal bare ramme. Nej! No! Ja! Yeah, du var heldig. Det var heldig at have en til. Jeg skal bare finde... Tag det. Dejligt. Oj. Pas på, at der ikke kig, men der kommer en. Hvis det kommer, så smadrer jeg. Ej, der var en herinde. Nej, du fik sølvbukser lige der. Gør jeg? Ja. Yeah. Jeg gør jeg virkelig. Ja. Yeah. Det er ikke sølv. Og det er bare fordi, du ikke spiller Minecraft. Han kender ikke engang forskel på, hvad der er en pickaxe og hvad der er en skov. Jo, jeg gør. Nej. Jo. Shit. Hvad er det? Det er en pickaxe, siger du. Nej. Altså helt ærligt. For det er mange. Jeg er dum. Dum nok til at være dig. Shit. Yeah. Nej. Det var en eller anden dum svin, der kom der. Ej. Det var det. Og så vil jeg bare... Han er bare ligesom blakken af helt sur. Så er det... Nu er Andersen her. Jeg laver flere videoer. Vi ses.